Den, Jørgen. Det var en gammel, gammel stor tank, som indeholdt et mærkeligt, mærkeligt... Ej, jeg ved ikke, hvor den skal hen. Det er satme en svær disciplin. Nu lover med herre. Nu er det nogen, der kan lide det her. Ja, jeg tror ikke det. Ej, var det klam. Nej, ikke til. Jamen, det er slet ikke det. Det er fordi, det er en menneskelig pik, jeg sidder med. For satan. Uha. Altså, jeg kan jo godt grine. Det er kun dig, der ikke kan det. Ja. Lad os køre igen. Ja. Nu ser I, nu er han helt op og kører over det. Så er det jo godt Jarni. Ja. Ja, nej, det er, nej. Nej, sorry, jeg kan til at kalde dig Jarni. Men ja, min stemme er allerede ved at knække allerede på vej op. Skal vi droppe den helt? Nej, jeg skal nok klare den. Det er fandme sjovt. Bare lige finde ud af helt præcis, hvad er det, der sker? Hvad siger jeg? Fordi ellers så... når du kommer op. Se, hvor flot og rank han bliver. Det er, hvor flot og rank. Det kan han godt lide, Så stopper vi. Nu står vi, Jarni. Hør, ned igen. Nej, Freja. Nu står vi igen, Freja. Ned igen. Vi skal ikke til, at han ikke skal blive forkåret, så har vi balladen. Hvad er det for en ballade? De har så ulæge forhold. Det er det, fisken suger sig ind. Det er derfor, fisken suger sig fast på dem. Ja. De kan fornemme, at der er orm i dem. Ja. Okay, vi tager den igen. Så er det bare at hive nosserne op, så er det fuld af... Vi sejler en hel uge, ja. Så kommer nosserne ud over kanten, så kommer de op som skraber ned på bunden af søen i en hel uge, sejler vi rundt i ring, ja. hvor jeg sover mest. Kogte fiskenosser. Får vi sure kartofler med fiskenosser. Ja. Det lyder umiddelbart ret ulækkert. Ja, det er det også. Men det kan spises. Så bagefter har vi fundet nogle abebriller, som vi har kogt. Ja, nogle abejakker, ja. Som vi kogte til opløsning. Ja, og så blev det blæst. Nej, prøv lige at tage den passage igen. Det er fedt. Du er i dag 37 år gammel. Jeg er 38, så der må du lige få galt fat i der. Ja, det er jo lang tid at have gået. Tag lige fra alderen igen. Første niveau. Men det er mega godt. Ja, det er sindssygt fedt. Simon, du ser ikke engang nogen i øjnene for fanden. 37 år er du i dag. 38, så er det. 38, ja. Den er du fået galt fat i der. Simon, for fanden. 37 år, det er, hvad du er i dag. Jeg er 38, så den er du fået en helt galt fat i der. Ja, undskyld. Folk. Nej, det var ikke sket. Det er fantastisk, altså. Åh, oh, fuck, det var svært, Simon sidder bare ikke. Du er 37 år gammel i dag. Nej, det er ikke. Sorry. Har du gjort noget for at komme det nærmere? Det kan du tro, jeg har, Rune. Jeg ligger jo nærmest hver eneste nat hele natten og prøver at høvle løs og se pornofilm. Nå, hvor fanden. Og hvad siger du? Jamen, det kan du tro, Rune, at jeg har i den grad satset på at skulle have den orgasme snart. Jeg ligger... Kom igen. Det kan ikke være rigtigt. Ja. Kom. Prøv lige. Prøv igen. Samle lige op der. Hvordan sidder de? Sidder rigtig godt. Jeg har nærmest ikke siddet bedre. De sidder rigtig godt nu, Milton. De sidder rigtig godt. Nej, lad lige... Prøv at lukke til dem. Åh, de er stærke i dag. Nej, hold den ude for fanden. Nu ser de godt. Lige prøv at lukke til dem. De er stærke. Prøv det. For fanden. Ja. Det er virkelig umuligt. Tag fra, hvor de lugter. Ja.
Husk at kigge op en gang imellem. Ja. Jeres ansigt har været meget væk. Ja, okay. Det er fordi man... Ja. Okay, sorry. Ja. Ser det godt nu? Nu ser det godt, pige. Hov, hvad er der myg? Lige ryk dem på plads. Jeg ser altid myg omkring dem. Lige prøv at lukke til dem. Ja. Vallekilde. Nej, det er for mærkeligt. Fanden er sådan fiskerne-agtigt. Det er også for fint. Er det ikke det, Kronborg? Jo. Borgbjerg. Og der har vi jo en. Nå ja. Gert Borgbjerg. Nå ja. Thomas og Johannes. Lilleskov. Ej, hvor mærkeligt. Nej! Nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Nej, hvad sker der? Jeg har kun læst tanker i mange år. Har I også menstruation på samme tid? Det er fucking spooky. Det er mærkeligt. Billig skov. Og så de, der ligger i lige. Fuldstændig i takt. Billig skov. Sindssygt. Bille. Bare bille, eller hvad? Vollebjerg. Hvad? Vollebjerg. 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 Vollegård. Voldegård. Voldumgård. Voldumgård. Johannes og Thomas Voldumgård. Kæft, det er som en sæben ude på landet. Prøv lige at sige, hvordan du vil sige. Altså uden at gøre det lige så højt. Bare lige sige, så jeg har hørt det. Goddag, Bo Palme. En fornøjelse at møde den. Bagefter, ikke også? Det er sjovt, når det starter med... Men det sjove er, at jeg forestiller mig også, at lyden, der kommer virkelig langt op fra i røven på den. Det er ikke sådan en mund, der sidder Godaften og velkommen til Angora by Night. Godaften. Det er tirsdag, og der er indslag og gæster i det skotske... Det er utroligt. Prøv igen, Simon. Det fløj også ud af næsen. Og... Værsgo. Der skal lige sås lidt ekstra luft ind til den der. Ja. Ja, det er ved at være tid til at sige godnat her fra Angora-studiet for i aften. Og det vil vi gøre med et rigtig godt gys. Er det ikke rigtigt, Solo Jan? Jo. Jeg lige fortælle sig den rigtige. Ej, men jeg hedder heller ikke Solo Jan. Skal lige huske Jan Krabbe. Hvad sagde jeg? Du sagde Solo Jan. Åh, satan, det ligger så dybt. Ej, men den... Skal have det ikke. Og det vil vi i aften gøre med et rigtig godt bys. Er det ikke rigtigt, Solo Jan? Jo, jeg hedder godt Jan. Nej, for satan! Jeg hedder Jan Krabbe. Ja, undskyld. Jan Krabbe, det er rigtig undskyld. Ja. Han skulle virkelig gå til noget sangtræning. Koncentration. Og værsgo. Jeg skal lige sørge for at få lidt ekstra luft ind, så den der. Ja. Nej, undskyld. Goddag, jeg hedder Bo Palme. Det er ikke fandme for mig, som jeg ved, der ah! Vi ses, Befan. Må jeg prøve gitaren? Ja. Jeg skal lige ånde nære. Jalle, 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 bøvne, komme, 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 komme. Den går i C og G.
Og hvad så? Så se igen. Ja, fint. Rolig fremad. Au! Au! Så er det virkelig godt lige pludselig. Hvad satan? Ej, for helvede, var han ondt. Og omvendt. Omvendt, så ryger, så ryger din ribben gerne op i min nyre. Ja. Min mavesæk. Ja. Au, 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 au. Ja, undskyld, undskyld. Nej, det kan jeg ikke. Så nu har vi besluttet os for, at nu får vi det bedste ud af den ene krop, vi har. Ja. Bare lige tage den sidste del. Undskyld, undskyld. Au, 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 au. Nej, jeg kan simpelthen ikke. Så var du. Au, for helvede. Du må ikke gøre det rigtigt, mand. Så var du. Så var du. Au, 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 au. Undskyld, jeg kan... det er virkelig, fordi jeg ikke vil. Jeg... Nej. Jeg tænker på noget andet. Ja. Okay. Kør. Undskyld. Ja, men det vil være forkert af at stille nogle garantier, ja, for døden lurer lige rundt om hjørnet. Ja, den er altid en del af vores hverdag. Ja. Jeg troede, de kan være så glade. Endnu en gang velkommen til vores programrække. Jeg har aldrig været i København før. Her kommer så historien om skrumlappen Benjamin og det gamle faldefærdige mølleværk. Skrumlappen Benjamin... Ej, det er næsten, det er næsten for syret. Hvad fanden betyder det? Det er så de 1300 røvede hernede, virkelig. Ja. Undskyld. Er det, ikke en af dem, der lugter godt, det der? Mm-mm. Jeg tror virkelig, det er fordi, du skal til at lade være med at komme og vi mig. Nej, bare start for det, tror du ikke, fordi jeg kan ikke gå så langt tilbage i den her. Jeg kan ikke vente til den er færdig. Jeg tror helt ærligt, det er fordi, du skal til at være med at komme og blive mig. Ja, det har du snakket om. Nej, igen nu. Så jeg kan ikke. Nej, det er så rammelt det her. Jeg tror ikke, du tror, det er løgn, altså. Nu må du holde op snart. Ej, hvor er det varmeligt, mand. Ej, nej. Det var bare lige klip til, at du lige har slået den.